Halløj alle sammen, og velkommen til. Jeg siger lige undskyld, at min mikrofon det larmer rigtig meget i baggrunden, men det var meget susen ud, at jeg lige skal fikse det der. Men i dag vil jeg vise jer, hvordan I downloader AlphaZone Modpack. I vil få et link ind på forum, som er under den her video, som ligner det her drev. Så skriver I et hvor ved jeres browser en gang, og skriver det ind her, og så trykker I Enter, og så vil det blive rejected herover. Så går I ind på den modpack I mangler. I mangler nok alle til at starte med. Og går ind og trykker højreklikker på den, og så downloader I. Så når den er færdig med at downloade, så vil den komme ud i, så vi kan bare lige holde download den gang. Og så venter vi lige til den er færdig med at downloade, og så er vi tilbage. Godt nok. Så er vi tilbage en gang, og så kan I se, at den blev færdig med at downloade hernede. Så vil den så komme over i en zip WinRAR file, hvor den så lige skal downloade færdig. Går meget hurtigt. Vi kan se, at det står 2 sekunder. Så når den er færdig, så åbner vi bare, klikker bare lidt på den, så kan vi se, her har vi vores Task Force Radio file, som skal ind i vores modpack. Hvis vi finder der, hvor alle vores modpacks ligger, så skal vi gå ind i biblioteker, og så finde vores Amstrad-spil, så egenskaber, og så går vi ind på lokale filer, og så gennemser vi lokale filer. Så kommer vi ind i den fil, hvor alle vores modpacker det ligger. Så trækker man simpelthen bare Task Force over i den, og så vil den så komme ind, som den er hernede. Det skal så komme alle, også user config, fordi user config den hænger sammen. Den hænger sammen med Task Force Radio, så Task Force Radio virker uden user config, så den skal bare ind, og den vil komme ind her, når I tager den ind. Så det skal bare alle ind, ja, ligesom vi gjorde. Så må alle sammen have en god dag, og hvis I har brug for hjælp, så kan I spørge supporterne i support, rummer de vil hjælpe jer, 100 gange. Hvis det er derfor. Nå, I må have en god dag alle sammen.